Hej og velkommen i operaen. Jeg laver OEM i øjeblikket af Rodolfo, jeg hedder Henning Jensen, og vi har tænkt os at lave en hyldest til kærligheden herude, som er et fællessangsarrangement, hvor de her to fyre, de vil spille, og jeg vil synge sammen med jer. Så kom i operaen på torsdag, og syng med os. Det kunne være super hyggeligt. Vi ses.